Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i Into the Dark Culture Shock fra 2019. Estás muy cerca, Marisol. Ya, cualquier día de estos va a llegar más pronto de lo que pensábamos. Me voy esta noche. Ay, mija, siempre supe que eras necia, pero nunca me imaginé pendeja. ¿Qué vamos a hacer nosotros? ¿Qué vamos a hacer aquí? Marisol. ¿Qué vamos a hacer, Marisol, aquí en este lugar? Hija, debes de vivir tu vida como Dios manda. En tu hogar. Aquí, donde perteneces. ¿Y qué tiene de malo que yo quiera dar a luz en un mundo nuevo? Libre de este pinche dolor que llevo cargando es mucho tiempo. ¿Y mi coyote es el único que me puede ayudar? Tu coyote. Tu coyote el mismo que te dejó arrastrada la última vez. Året er 2019. Det groteske misfoster af en person, der hedder Trump, sidder i Det Hvide Hus, og den tidligere stormagt USA er ved at gå i opløsning i en ros af had, løgn og umenneskelighed. Det er ikke fiktionsverden, det er vores virkelighed. I fiktionsverden er det den 4. juli. Og det er her, denne her 10. Into the Dark film, den foregår. Den kaster sig simpelthen målrettet ind i den højaktuelle politiske situation i USA ved at have drama, der udspiller sig den 4. juli. Så det. Og det handler simpelthen om immigranter, det her. Så vi går lige på hårdt simpelthen. Vi møder den unge mexicanske kvinde Marisol, som så mange andre i Mexico, så drømmer hun om at komme til USA, og som så mange andre, så bliver hun nødt til at gøre brug af menneskesmuglere. Men Marisols situation er lidt usædvanlig. Det her det er nemlig anden gang, hun prøver at komme over grænsen til det forjættede land. Første gang, hun forsøgte at komme til USA, så blev hun godt og grundigt røvrendt. I bogstavelig forstand. Hendes kæreste, eller hvad han nu var, voldtog hende simpelthen undervejs på turen, og så stjal han ovenkøbet alle de penge, som hun skulle bruge til at betale for rejsen. Altså, man skal betale noget på forskud, så skal man betale noget, når man når frem, og han stjal resten af hendes penge, så hun kunne ikke betale, så hun blev efterladt. Men nu prøver hun igen, og nu er hun simpelthen blevet højgravid efter den føromtalte voldtægt, og hun har skrabet de sidste af sine penge sammen, og nu skal den altså være der, nu skal hun en tur til USA. Så vi følger simpelthen den dramatiske tur fra Mexico i første del af filmen, og det går som den slags jo gør, med at det er jo usle tilstande, de folk må kæmpe sig afsted igennem, og sådan er det. Men det lykkedes rent faktisk Marisol at nå til grænsen af USA. Men når hun skal til at gå over grænsen, så bliver hun opdaget. Og så er det simpelthen, historien tager et dramatisk skift, fordi Marisol, hun besvimer og bliver slået ned, eller fandt det, der sker, og så pludselig så vågner hun op igen senere, og så er alt okay. Faktisk er alt bedre end okay. Hun har født sit barn, åbenbart, og hun ser rask og frisk ud, og hun vågner op i en lys og varm og meget farverig verden. Hun befinder sig i sådan en næsten uvirkelig lille forstadsby, og den her by, den er simpelthen fuld af glade mennesker og varme mennesker, der byder hende velkommen med åbne arme og sådan noget. Det er jo ikke helt det, hun havde regnet med. Kan det virkelig passe, at Marisol er havnet i sådan en perfekt lille hjørne af USA, hvor der er plads til alle, uden fremmedhed og uden foragt for mexikanere og sådan noget? Et perfekt lille samfund, hvor hun kan skabe en fremtid, som er næsten bedre end alle de her postkort, hun kender fra USA. Kan det virkelig passe, at hun er havnet der? Det er næsten ikke til at tro, og Marisol tror heller ikke rigtigt på det. Hvad det end er for et sted, hun er havnet, så er der noget helt uvirkeligt ved situationen. Der er et eller andet galt her, og Marisol sætter sig for at finde ud af, hvad fanden det er. Ja, det er simpelthen plottet her i Culture Shock.
Og den er instrueret af Gigi Saul Guerrero, som har lavet en masse kortfilm. Hun er en relativt ung kvinde, og hun har også lavet noget skuespil. Det eneste, jeg kendte fra hendes CV ellers, det er, at hun har instrueret et afsnit af tv-serien The Purge. Og som sagt, så er hun også skuespiller, og hun dukker ovenkøbet op i en lille cameo i den her film, så man kan se, hvordan hun ser ud. Hun er ikke særlig gammel. Sådan er det. Hovedrollen som Marisol bliver spillet af Martha Higareda, og hende kender man måske bedst fra tv-serien Altered Carbon, som kørte på Netflix. Der er hun virkelig freaking cool i. Hun er super hardcore og virkelig cute. Men hun har lavet film, hun har lavet en masse spansksproget ting, og så har hun simpelthen lavet sådan noget spillefilm, som amerikanske spillefilm som Street Kings med Keanu Reeves way back i 2008. Hun lavet en masse ting, man har muligvis set hende noget af det. Vi møder et par andre folk undervejs i den her historie. Nogle af dem, hun bliver transporteret til USA med, blandt andet sådan en hardcore killer-type. Santo hedder han, der bliver spillet af Richard Cabral, og ham har man måske set i Mayans MC-tv-serien. Han er sådan naturligvis en tatoveret mexicansk gut, og han har også været med i Bloodfather, som vi jo har anmeldt her i kassen, men jeg må indrømme, jeg kan ikke lige genkende hans ansigt. Derudover så får vi besøg af Barbara Crampton, som spiller den søde, wholesome American housefrau, som Marisol bor hos, når hun vågner op. Og det er jo altså, hun er sådan lidt en ikonisk karakter, fordi vi kender hende fra sådan noget som Reanimator og From Beyond. Hun har også været i Trances 2, som vi har anmeldt her i kassen. Så hun er sådan lidt i horror-ikon, kan man godt sige. Og derudover så har vi Sean Ashmore, som spiller Ashmore hedder han, som spiller Thomas, som er borgmesteren i den der mystiske lille by, som Marisol havner i. Sean Ashmore, han har jo altså en bror, der hedder Aaron, og de er fuldstændig identiske. Aaron er ham, der er med i Killjoys, og Sean er ham, der er med som Iceman i X-Men-filmene. Og derudover dukker han op i sådan noget som The Ruins og Frozen og sådan noget. Så han er fint nok. Der er også nogle andre navne på rollelisten, en masse mexicanske folk. Det er ikke nogen, jeg kender, så jeg vil ikke gå i så meget detaljer med dem, men det er simpelthen, hvad vi har at lege med her i Culture Shock. So, what do you think of our beautiful little American town so far? It's confusing. You weren't prepared for such a big change, right? You'd be surprised how many people experience that sort of thing when they move to a new country. It's perfectly normal. We call it culture shock. Culture shock. And everybody here has felt the way that you have. Even me. Really? Oh, yeah. What were you hoping for when you came here, when you crossed? I understand. You know, people, they dream of a place like this because change is good. We dream of having the freedom of waking up on any given morning and starting over. The freedom to choose to be happy instead of feeling like the world makes that impossible. It's not my place to tell you how to feel, but our little town works for people. If you can, try to choose to be happy. Into the Dark Culture Shock ligger slet ikke skjult på, hvor den vil hen. Filmen lægger simpelthen ud med en montage af indslag fra en sådan Fox News-lignende station. Sådan overdramatiske, åbenlyse løgnehistorier, der sviner immigranter til og sådan noget, og fremmedhad og sådan noget. Det er typisk, som man kender fra Fox News. Og mens vi ser den indledning, så ser vi også nogle mystiske glimt af noget dramatisk, der ikke rigtig passer ind i historien. Men det vender vi lige tilbage til senere. Og så er det, vi møder Marisol. Vi får etableret hendes situation, og vi skal ud på hendes rejse. Og det er en ret dramatisk og formodentlig ret realistisk præsentation af, hvad folk skal igennem, når de er afhængige af menneskesmugler. Det går jeg ud fra i hvert fald. Det virker rimelig realistisk på mig, det her. Det er ikke en hyggetur, som Marisol hun skal ud på. Og det er selvfølgelig meget dramatisk, og det er meget spændende, og det er altså meget fint. Men med fare for at lyde lidt som et røvhul, mere end normalt. Prøv at høre, en historie om immigranter, der skal over grænsen og sådan noget, det er jo ikke rigtigt derfor, jeg er her, vel? Altså, det er jo ikke derfor, jeg tuner ind til Into the Dark. Så vil jeg se en eller anden gyser-thriller-historie eller sådan noget, ikke socialrealistisk drama. Jeg vil se noget, der er knap så realistisk, når jeg tuner ind til sådan en film her.
Hvis jeg vil se noget om, hvad immigranter skal igennem, så vil jeg jo nok se en dokumentar om det, eller noget mere seriøst og sådan noget. Og jeg ved godt, det måske virker en smule flabet, men jeg synes egentlig, jeg ikke rigtig har signet op for sådan en dramadokumentarisk, socialrealistisk behandling af immigranter på vej over grænsen. Det er ikke det, jeg har lyst til at se, i hvert fald ikke lige nu, når jeg sætter mig ned og ser den her film. Og den indledende fase af Culture Shock var sådan noget i retning af 35 minutter. Det føles som lang tid, og det er meget super drama, og det er meget dramatisk fortalt, og det er godt spillet og sådan noget. Der er ikke noget vej med det som sådan, det var bare ikke rigtig lige det, jeg vil have ud af sådan en historie her. Men så er det jo altså, at den her film Culture Shock tager et dramatisk skift og går ind i anden akt, eller anden fase, må vi hellere kalde det. Marisol, hun vågner op i det her nye hjem, hun er i, og det føles øjeblikkeligt helt forkert. Altså, vi ved, der er noget galt fra start. Og filmen gør noget meget sjovt. Den skifter aspect ratio, så den går fra 2.35 til 1 widescreen formatet, ned til noget, der er sådan tættere på 1.85 til 1, sådan, måske 1.78 til 1, sådan en lidt mindre widescreen format simpelthen. Det er sådan et sjovt skift, så man kan fornemme, der helt klart er et skift af en eller anden type. Og hvis man skulle være i tvivl om, der er et eller andet helt galt her, så er noget andet sjovt. Marisol kan snakke engelsk. Og ja, det er hun lige så overrasket over selv, som vi er, fordi vi har ikke hørt hende snakke engelsk tidligere i filmen, og pludselig snakker hun engelsk, når hun vågner op i den der fantastiske verden der. Den verden, som hun vågner op i, den ligner noget, der er løgn. Altså, der er sådan de her aggressive farver, alt ser næsten sådan karikeret ud. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på sådan noget som Soundgarden, musikvideoen Black Hole Sun, hvis man kan huske den, som er det der underlige, aggressivt glade univers, som ser weird ud. Det er sådan, noget, der får The Stepford Wives til at ligne en dogmefilm. Og apropos Stepford Wives, alle folk her i den her verden opfører sig som sådan nogle hjernevaskede robotter med store falske smil og sådan noget. Det, der er et eller andet helt galt her. Og jo mere tid Marisol tilbringer i den her forstad for helvede, jo mere bliver hun overbevist om, at det her ikke er virkeligt. Men hvad er det så? Jamen, det skal naturligvis ikke afsløres her, bare roligt. Ingen spoilers på historien. Men Marisols kamp for at finde hovedet og hale i denne situation er selvfølgelig fokus, og det er ret interessant. Det er så noget, jeg forventer mig af en Into the Dark historie. Nu er vi inde på noget af det rigtige. Og uden at afsløre for meget, men det giver næsten sig selv, så på et tidspunkt, så får Marisol rent faktisk de svar, hun søger, men det bliver situationen ikke bedre af. Fordi det leder os videre til filmens tredje fase, som er voldsom og modbydelig og blodig, og der synes jeg, filmen bliver virkelig god. Så, som man måske kan fornemme, så er det en lidt underlig oplevelse at se Into the Dark Culture Shock. Historien den udspiller sig i de her tre blokke, de her tre faser, der bliver gradvist mere og mere interessante. Første del af historien er lidt tung at komme igennem, synes jeg. Anden del bliver straks meget mere interessant, men når vi når tredje del, hvor alt bliver afsløret, så sparker filmen virkelig røv, synes jeg. Og jeg tror godt, filmmagerne har været bevidst om, at der måske er et problem i den her struktur, fordi jeg tror, det er derfor, man starter filmen, som man gør, med de her mystiske glimt af noget voldsommere, de glimt, som jeg nævnte tidligere. Det, vi ser i starten af filmen, er nogle glimt, der relaterer til det, der sker i filmens tredje fase, det her blod og vold og drama, sådan en eller anden type. Igen, ingen spoilers her. Vi kan ikke rigtig gennemskue, hvad det betyder til at starte med, men det er åbenlyst, at det er noget vigtigt og dramatisk, og der kommer noget om det senere. Men jeg er faktisk ikke helt sikker på, at det er en god idé at gøre det, som filmen gør her, fordi selvom jeg brokkede mig over at være lidt utålmodig i filmens første fase, så synes jeg heller ikke, det er fedt, at man ser nogle glimt af noget, som man skal vente en time med at få opklaret, hvad er. Om jeg så må sige. Altså, den struktur gør det lidt svært at blive i øjeblikket, om jeg så må sige, for historien, fordi vi ved,
der kommer et skift senere. Vi ved, der kommer noget. Vi ved, at vi ikke bliver i den der dramatiske flugt. Vi ved, vi ikke bliver i den der perfekte verden. Der er et eller andet, der kommer på den anden side. Og det sidder man hele tiden og venter lidt på, synes jeg. Jeg tror ikke, jeg havde valgt at lave det der flash forward der til slutningen i starten af filmen. Det må jeg indrømme. Men so be it, det er bare en lille anke over for filmen her. Jeg synes, Into the Dark Culture Shock ender med at være ret fantastisk. Men jeg må også være ærlig og indrømme, at det kræver lidt tålmodighed at nå hen til the good stuff. Og filmen viser sig rent faktisk at være en meget skarp anklage mod USA. Altså, den er benhård i sin politiske vinkel. Den ligger ikke skjul på, hvor den sympati ligger, filmen her. Og hovedparten af Culture Shock foregår rent faktisk ovenkøbet på spansk. Altså, Marisol snakker som sagt spansk i virkeligheden, i hele starten af historien og sådan noget. Og så vi er virkelig i emigranternes sko her. Man må altså læse undertekster, hvis man vil følge med i historien til at starte med i hvert fald. Så det synes jeg det er trods alt en meget fed ting, at den er så skarp i sin vinkel. Og filmen opstiller en interessant situation, der på ingen måde er realistisk, men som alligevel kaster et skarpt lys på virkeligheden. Det kan man jo godt gøre. Det er jo netop det, en god gyser kan. Den kan sætte tingene på spidsen og vinkle tingene lidt hårdere, sådan, så man kan få nogle pointer frem og få nogle betragtninger om samfundet frem og sådan noget. Det er det, som Culture Shock gør. Det er det, som en god gyser kan gøre. En god gyser kan gøre mere end bare at skræmme. Den kan også få os til at tænke over tingene. Og den opgave, synes jeg, at Into the Dark Culture Shock løser på smukkeste vis. Into the Dark Culture Shock kan streames i Danmark via Viaplay, og så kan man se den på Hulu i USA, hvis man har det. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen, den her specifikke film og alle filmene i serien. Der kan du også abonnere på dette show, og du kan sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.